Så kommer vi til den teknologiske udvikling af det. Og derfor er det første spørgsmålet om de indsattes tilgang til computer, til dator. Og hvad betyder den? Ja, den vil betyde, om de indsatte får den tilgang til dator i fængsel. Den vil betyde vældig mulighed for kontakt med familie og venner via mailsystem, via Facebook og alt hvad alle andre sociale rum i cyberspace. Kontakt med myndigheder. Vi kan jo snart ikke komme i kontakt med myndigheder, medmindre vi gør det via internettet. Og så længe de indsatte ikke har tilgang til internet, ja, så bliver de udelukket fra kontakt med andre myndigheder, så skal det ske gennem personalet også. Udbildning, uddannelse skal jeg nævne, naturligvis. Her gælder også, at tilgang til internet efterhånden er et must. Man kan ikke drive undervisning uden tilgang til internet. Der er forskellige eksempler på, at man kan ikke gå til eksamen uden at have tilgang til internet. Og inde i fritiden, der er jo mange af både mig og jer, der også i fritiden sidder og bruger internet til hvad som helst. Og jo mere vi gør det ude i samfundet, jo mere de teknologiske løsninger bliver en del af vores hverdag, jo længere kommer de indsatte væk fra en almindelig hverdag, hvis de ikke har et tilgang til en computer. Og præcis det samme kan siges om mobiltelefoner. Der kan jeg nævne de samme ting, kontakt med familie og venner, ikke mindst familien, ikke mindst børnene. Det er jo at sende sms mellem børn og forældre, det er jo næsten blevet den almindeligste kontaktform nu til dags. Og i en tid, hvor man ellers har meget fokus, i Danmark i hvert fald, jeg tror også i de andre nordiske lande, fokus på de problemer, som børn af fængslede forældre har, der er det naturligt at se på den kontaktmulighed, der ligger via SMS og også websystem og Facebook osv. Og det, der er det store spørgsmål, det er jo sikkerhed kontra IT-normalisering, som jeg har kaldt det. De indsatte har jo ikke, eller i hvert fald i vældig begrænset omfang, den mulighed for kontakt via internet og mobiltelefoner. Og hvorfor har de ikke det? Jo, siger man, sikkerhed, fængselssikkerhed. Det vejer tungere, når man skal have det op på en vægt på en våg. Der er risiko for alt muligt forfærdeligt, hvis vi tillader IT. Men det er en kendsgerning, som jeg allerede har været inde på, at IT-skolen her på vægten, den vil for hver dag, der går, vil den veje tungere og tungere. IT får større og større betydning, og det går snart dag for dag, og derfor fjerner de indsatte sig længere og længere fra en almindelig hverdag med IT. Og derfor skal fængselssikkerhed, den skal altså også veje tungere og tungere, hvis den fortsat skal have en balance her. Og det tror jeg ikke på. Jeg tror på, at på et eller andet tidspunkt, og jeg tror ikke og håber ikke, det varer så længe, så har vægten ændret sig
så meget, så vi er tvunget til, vi er nødt til, vi kan ikke længere forbyde de indsatte tilgang til IT. Og i den forbindelse, der vil jeg gerne sige lidt om sikkerhed. Fordi der er tit nogle gammeldags forestillinger om sikkerhed. Jeg vil gerne sige lidt om virkemidler, om instrumenter i sikkerhedsarbejdet. Når vi taler sikkerhed, så tænker vi i første række på det, som man normalt kalder de statiske sikkerhedsinstrumenter, bygninger, teknik, elektronik osv. Vi taler også om dynamisk sikkerhed, om personalets opmærksomhed og involvering. Men der er en ting, som vi ikke normalt tager ind i sikkerhedsmæssig sammenhæng, og det er det vigtigste af det hele. Det er det, jeg vil kalde de konstruktive sikkerhedsinstrumenter. Det er det at skabe trivsel, at skabe positive aktiviteter, et godt miljø, venlighed, humor, kort sagt normalisering. Altså jo mere venligt og trivsomt man kan gøre fængselsmiljøet, fængselsatmosfæren, jo lettere bliver det egentlige sikkerhedsarbejde i snæver forstand. Man kan også, hvis man ikke vil kalde det sikkerhed, så kan man sige, at sikkerhed, statisk og dynamisk, behovet for at gribe ind sikkerhedsmæssigt vokser i takt med, at fundamentet vakler, at fundamentet, den konstruktive hverdag, ikke fungerer. Ja, så er det sikkerheden for betydning og omvendt, altså hvis vi har et almindeligt atmosfære. Jeg kan ikke lade være med at vise det billede, som jeg ser hver dag fra mit kontor, fra mit chefkontor i Herstedvester. Det er et billede, der er taget udsigten ud over det område, jeg kan se ud på fra mit kontor. Det her, det er det fængsel i Danmark, som absolut har de groveste forbrydere, dem, der har begået de aller værste ting, man kan forestille sig. Jeg behøver ikke nævne, hvad det er. Det er dem, der har stået på titlingernes forsider. Det er dem, der har lange straffe. Vi har 60, der er dømt for mord eller drab. Vi har 30, som er dømt ikke til fængsel, men til det, vi kalder forvaring på tidsubestemt forvaring, på grund af, at domstolene har vurderet dem som farlige for andre mennesker. De har begået voldtægt og drab, og samtidig i komplikation, og samtidig med børn, og det er virkelig de groveste forbrydere. Men vi har et vældigt miljø. Vi har ikke nogen høj mur, den er ikke specielt høj, muren rundt fængslet. Ingen taktskål. Vi har kameraer, så vi kan overvåge hele området. Men vi har vældigt få af de her stærke, statiske sikkerhedsmidler. Men vi har vældig dygtigt personale og en vældig god kontakt mellem personale og indsatte. Det er 17 år siden en indsat sidst forsøgte at rømme fra det fængsel her. Og det lykkedes ikke, så vi skal mellem 20 og 25 år tilbage i tiden, før der var en, som det lykkedes for at rømme. Det er ikke svært at rømme herfra. Men de har ikke motivationen til det. Dels er det nogle mennesker, som ikke har noget særligt stærkt netværk ude i samfundet. Og dels
så trives de faktisk. Jeg kom forbi en dag, hvor der stod en stige, en stege, og det er ikke godt i fængelse. Så jeg stod og kiggede lidt og så om der var nogen vagt i nærheden, nogle værkmestre, som holdt øje, og det var der så. Men der var en indtrækken, som så, jeg stod og kiggede, og han vidste godt, hvad jeg tænkte. Så kom han hen til mig og sagde, ved du hvad, Anko, I kan åbne porten, men vi bliver herinde. Vi har ikke noget at komme ud til, og vi har det egentlig godt herinde. Hvis vi nu ikke havde en grøn plæne og mulighed for at spille fodbold, hvis vi havde galler og taktråd og så videre, så var der ikke trækket at være. Og så fik de en større motivation til at flygte. Det er for mig et ægte godt bevis på, at sikkerhed består først og fremmest i at skabe en god atmosfære. Og til det hører i dag også sådan noget som at give dem adgang til internet, til mobiltelefoner, så de kan holde kontakt med familien. Og derfor, hvis vi vender tilbage til den her, så skal man ikke glemme, at man opnår mere sikkerhed ved at give de indsatte tilgang til. Jeg håber, at fremtiden vil få øjnene op for fornuft i den sammenhæng her. For at der er rationalitet, der er sikkerhedsmæssige gevinster ved at tillade mere IT for de indsatte. Men som jeg kommer til sidst, så er det ikke altid fornuft, der styrer